skal vi lave en rawgrød, som i al sin enkelhed bare betyder, at det er en grød, der ikke er blevet tilberedt. Og i det her tilfælde, der har jeg brugt nogle boghvedekerner, som jeg har opblødt natten over. Så samler de en masse væske, opblødes, og det er faktisk rigtig rart at spise. Du kunne også have brugt hørfrø eller chiafrø, men nu har jeg brugt boghvedekerner. Og den skal jeg toppe med lidt forskellige ting, og jeg havde tænkt mig, at jeg ville gøre det med granatæble, lidt blåbær og nogle valnøddekerner. Og en rigtig smart måde at få granatæblekernerne ud her, det kan nemlig godt være lidt tricky. Jeg tager altså lige et forklæde på, fordi det sviner lidt. Så tager du din granatæble her og halverer det, og så tager du en stor skål, fordi det sprøjter. Og så tager du en grydeske, og så banker du bare på granatæblet her. Og så er det ligesom om, at de falder ud. Med saft og kraft, og granatæble smager fortryllende. Masser af antioxidanter. Og meget smukt til med at se på. Og så tager jeg mine granatæblekerner. Og gerne tage saften med også. Der er masser af saft at komme med på. Her. Super lækkert. Og måske lige blande de to her. Sådan der. Og så tager jeg nogle blåbær. Og kommer dem på. Sådan der. Og så tager jeg nogle valnøddekerner, cirka en spiskefuld. Og jeg knækker jeg dem lige, så de fylder noget mere, for det er ikke så rart at få sådan helt valnød i munden. Så er det rart, at jeg knækker dem. Det eneste, det kræver af dig, det kræver, at du husker at lægge dine boghvedekerner i blød, og ellers så tager det dig 2 sekunder at lave den mest vidunderlige morgenmad, fyldt med antioxidanter, vitaminer og mineraler, og den mætter, og den tilfredsstiller så dejligt. Så velbekomme.